Speak with clarity. Jeg føler, at det er en krig siden, at jeg har vlogget. Og i den her vlog har jeg en god undskyldning, fordi jeg er i Stockholm, og jeg skal lave en kampagne med Moroccan Oil. Og denne her video er også betalt og sponsoreret af Moroccan Oil. Nu fik jeg lige pakket min mad frem, og så fandt jeg ud af, at jeg ikke har nogen gaffel. Så det ikke blev ud. Så den skal lige ned hen. Men så fandt jeg også lige ud af, at jeg faktisk har fået en goodie bag fra Moroccan Oil. Det skriver til, hvor jeg bor. Og så har de samme givet mig lidt her. Åh, hvor er de søde. Se de her. Vi er smule ned i lobbyen. Og tage til Moroccan Oil event. Okay, så en hurtig lille vlog, inden vi skal videre til middag med Moroccan Oil teamet og nogle PR-bureauer samlet og også tre influencers. Så er alle de spændende ting samlet i den her pose, som jeg viser jer lidt mere om i morgen i videoen. Når I ser videoen, er det selvfølgelig bare en lang video, men jeg viser det i morgen for at trække den lidt, hvis man kan sige så. Nu skal vi ud og have drinks og middag. Et lille tip, hvis I nogensinde skulle finde den nogen som helst steder, så få fat i den her Moroccan Oil Lip Balm, som har faktor 20 i, og som er fuldstændig genial. Den skulle være udsolgt i Danmark, men hvis I nogensinde finder den, så få fat i den. Den er virkelig, virkelig god. Godmorgen. Jeg er seriøst lige ude. Og så har jeg bare lige tændt lyset. Today is the big day. Jeg skal have farvet hår. Og vi skal til noget lancering på Moroccan Oil. Som lancerer et nyt produkt. Eller det er faktisk allerede blevet lanceret. Det blev lanceret her den 24. september. Som hedder Color Complete. Som er med til at bevare den hårfarve, som du får i en frisørsalon, som du kan bruge efterfølgende, når du kommer hjem. Og det er faktisk super vigtigt, og det er ikke alle frisører, der lige siger, at det er en rigtig vigtig ting at gøre selv bagefter, når man kommer hjem, for ligesom at bevare hårfarven flottest. Jeg er på vej ned til Moroccan Oil Salon, hvor jeg skal have farvet mit hår og prøve deres nye treatment. Og det er jeg virkelig, virkelig spændt på. Og jeg kommer selvfølgelig til at lave en video, så I kan se før og efter hele transformationen.
Where you going? Do you have a boyfriend? Yeah. Alien world. Wide awake, but I'm still... Nu er der gået en lille måned, og jeg har brugt de her produkter, siden jeg har været i Stockholm og fået lavet den her farvebehandling. Og prøvet Moroccan Oils nye Color Complete-serie, og har brugt det lige siden. Jeg er sindssygt glad for at have brugt dem. Jeg er sindssygt glad for produkterne, og jeg er sindssygt glad for, at de bevarer min hårfarve hver hårvask, jeg laver. Jeg bruger altså stadig de her shampoo og conditioner fra Color Complete-serien, som... gør sådan, at mit hår ligesom ser smukt og flot ud, og det er også med til at gøre, at dit hår ikke falmer i den lyse farve og går hen og bliver gullig. Den vil hele tiden holde den sådan lys og kold på sådan en fin måde. Jeg bruger Moroccan Oil shampooen 2 gange, når jeg er i bad, og så slutter jeg af med conditioner og bruger den i 1 til 2 minutter, skyller det ud, og så når jeg ligesom har håndklædet tørt hår, så sprayer jeg mit hår med Protect og Prevent sprayen. Og den kan jeg faktisk også godt finde på at bruge i tørt hår, hvis jeg lige skal krølle mit hår op igen eller glatte det. Den er egentlig bare super lækker og er med til at beskytte dit hår mod varme og ja, alt andet. Altså det er både varme og kulde, men det er også forurening og så videre. Jeg er sindssygt glad for resultatet. Og jeg synes, at hvis I derude skal have lavet en farvebehandling, så smut ind forbi, hvor I kan få fat i Moroccan Oil produkterne, og så prøv den her serie og give den et skud, fordi at det er altså ærligt talt noget af det bedste, der er på markedet. Så det var bare et lille tip, jeg synes, I skal prøve det an. Og hvis ikke, så kan I altid ønske det i julegave. Det er en oplagt mulighed til at få den flotteste hårfarve frem og ligesom beskytte det bedst muligt. Så det var bare et lille tip. Tak fordi I så med.